Vi ved da alle sammen godt, at som kvinde, der bør vi træne vores bækkenbund, og måske særligt, når vi er gravide og lige har født. Så derfor laver vi en video med nogle tips til, hvordan man kan gøre det. Yep. Når man skal spænde i bækkenbunden, så skal man tænke på sin bækkenbund som en lynlås, der skal spændes, så du spænder bagfra og hele vejen frem. Og det gør du bare ved et lille knib. Tænker, at du suger ind og op. Yes. Man kan gøre det på mange forskellige måder. Man kan både gøre små, hårde knib, og så kan man lave nogle lidt mere lange knib for at træne udholdenhed i sin bækkenbund. Så en god idé bare at lægge sig ned på gulvet, som du ligger her. Så kan man meget nemt få fat. Tænker spændingen bagfra og hele vejen frem. Du prøver bare at holde den så lang tid du kan, samtidig med at du trækker vejret. Og man kan meget tydeligt mærke, når man ikke kan holde spændingen mere. Og så slapper man af et øjeblik, inden man starter igen. Ja. Rigtig fint. Så kan man kombinere det med nogle andre øvelser. Lidt ligesom at når man i hverdagen har brug for at spænde sin bækkenbund, mens man løfter sit barn for eksempel. Så vi prøver at lave det sammen med et bækkenløft. Så det første du tænker, det er at du laver dit lille knib for neden, og så løfter du numsen op, hele vejen op, og så holder du spændingen i bækkenbunden, mens du kommer ned igen. Så slapper du helt af, slipper spændingen i bækkenbunden, finder spændingen igen, løfter, holder spændingen, mens du kommer ned. Rigtig fint. En anden øvelse, vi kan lave, det er, hvis du ligger der rundt på siden. Så ligger du der med knæene trukket lidt frem, sådan så vi har skulder, hofte og ankler på linje, så du bøjer lidt der. Triller en lille smule frem mod maven. Så her igen kan man godt lige starte med at øve sig på og lige spænde lidt i bækkenbunden, inden man går i gang. Så igen her en ny udgangsstilling. Tænker knib. Yes. Holder lige lidt. Og slipper igen. Kan du finde den? Ja. Ja, det er heldigt. Godt. Super. Så prøver du at spænde i bækkenbunden, suger sammen og op, og så roterer du øverste knæ op, holder spændingen i bækkenbunden og roterer ned igen. Slipper spændingen i bækkenbunden, finder den igen, roterer op, holder og kører ned. Det her det er øvelser, som kan trænes hver dag. Vigtigt at lave bækkenbundstræningen hver eneste dag.